bitches, Luna her. Og i dag vil jeg lave en Q&A. Luna, er du en superhund? Jeg er en superhund. Oh hey, ja. Hvordan er det at være valp? Det er så fedt. Men er sådan like, alle kløtter på maven, og folk vil gå ture med dig, og du må bide i alting, og folk vil bare synes, du er super nuttet lige meget hvad. Vil du have et kys? Jeg vil have et kys. Ja. Yeah. Vil du være en kat? Jeg vil være en kat. Oh hey, no. En hund er så meget sejere end at være en kat. Hvad synes du om at læse? Det er sjovt nok. Jeg kan godt lide at læse. Hvor gammel er du? Hvor gammel jeg er? Så gammel. Hvorfor skal man subscribe til Mor Flemming? Hvorfor skal jeg subscribe til Mor Flemming? Fordi hun er sådan en super sej tøs, der altid vil lave videoer og gøre noget for andre. Og hun vil gå tur med dig, og hun vil klø dig på maven, og hun giver dig mad, og hun er rigtig, rigtig sej, så derfor. Okay, Luna out. Peace out, bitches.